Jeg har fået besøg i studiet af Ulla Sidelmann, som er formand for Brønderslev Bowling Club. Ulla, hvad er Brønderslev Bowling Club egentlig for noget? Brønderslev Bowling Club er en af de mindre klubber i Brønderslev, som faktisk har eksisteret i 23 år nu. Vi har tre hold med i turneringen i år, et andet divisionshold, for første gang i klubbens historie. Og det er rigtig sjovt at prøve det også. Og så har vi to firmands open hold, der deltager i turneringen også. Ja, klubben den er jo ikke ældre end at ja, både du og jeg, sikkert nu kan jeg i hvert fald tale for mit eget vedkommende, kan huske, da den startede tilbage i slutningen af 90'erne. Hvordan er det at drive bowlingklub? Er det svært? Nu har jeg ikke været med helt fra starten af. Jeg kom først til i 2004 som spiller. Og det er rigtig svært at drive så lille en klub i dag. Blandt andet fordi tilskuddet er drastet højt og langt ned, kan man sige. Vi får ikke ret meget tilskud, så vi skal selv ud og yde for at få nogle penge til klubben, så vi eksisterer, så kan eksistere. Så meget af det, og det kender jeg også fra mit eget vedkommende fra idrætsverdenen, at meget af de små klubber kæmper med, det er den her med, at man skal bruge meget tid på økonomi nu. Det er der rigtig meget, men vi har heldigvis fået nogle gode aftaler i gang, så vi deltager til karneval en gang om året som frivillig arbejdskraft. Og så er vi kommet ind i Brønderslev Markedsforening også, så det bliver spændende, om vi kan få lidt der også. Ellers så har vi nogle trofaste sponsorer, der støtter os år efter år, og det er vi kun rigtig glade for. Og du nævner selv det her med, hvor I sportsligt er lige nu. I har et andet divisionshold blandt andet. Er det sådan et passende niveau for en klub som Brønderslev Bowling Club? Jeg vil sige, at vi har fået det rigtig svært, fordi vi er ikke mere end 20 medlemmer, og vi skal faktisk bruge de samme uge efter uge. Der er næsten ikke plads til afbud, og vi har lidt for stort at springe fra at være i anden division ned til firmaets åben. Der skal væltes rigtig mange kejler, men jeg vil sige, at vi kæmper en kamp ud lige, for vi vil gerne blive i anden division. Så det vil ikke gøre noget, der kommer nogle nye unge talenter til? Nej, og det arbejder vi rigtig meget på. Vi har nogle gange gymnasieeleverne inden og prøver at spille bowling. Det har ikke rigtig brugt frugt endnu, for jeg tror faktisk, at de unge de ikke rigtig ved, hvad det vil sige at bowle på højt plan. Mange tror bare, at vi tager til bowling, det er øl, og det er fis og ballade. Men sådan er bowling slet ikke. Det er virkelig en seriøs sport, ligesom alle andre sportsgrene. I er med i finalen om at blive årets klub 2018 i Brønderslev Kommune. Hvad betyder det for jer? Det er vi faktisk rigtig stolte af. Og jeg synes faktisk også, vi har fortjent det lidt her i 2018. Vi har høstet rigtig mange medaljer i 2018. Både individuelt og som hold. Og det største var selvfølgelig oprykning til anden division. Nu her om lidt, der skal vi så lave sådan et radiointerview uden kamera, men vi har jo kamera på nu. Og det har vi, fordi jeg kan afsløre for dig, Ulla, at I er blevet kåret til årets klub 2018. Yes! Det er simpelthen bare alle tider. Så det luner lidt. Ja, det må man sige. Det er rigtig dejligt. Der er jo en pokal til pokalskabet, som I får overragt den 28. februar ved det her awardshow på Nordjyllands Idrætshøjskole. Og så 2.500 kroner. Og som lille klub, så er der jo mange ting, man kan skrive på ønskesedlen. Det er det, men det vil jeg ikke stå her og afsløre nu, fordi vi er en bestyrelse, der skal tage det op. Men jeg kan sige, at alle medlemmer skal få hovedet af det, fordi de er rigtig stabile og støtter op om alt, hvad vi laver i klubben. Så Brønderslev Bowling Club, årets klub 2018. Tillykke, Ulla. Tak. Mange tak. Og I ser her, tror jeg godt, vi kan sige, en glad formand, Ulla Sidelmann.